Sådan, så sikkert singletter. Halløj og velkommen til. I dag, der skal vi simpelthen lave McDonald's drive-thru prank. Vi har Gustav med. Og det er Jostaf. Og vi har BS til at filme. Jeg styrer det helt fra herom, og der sidder et kamera lige deroppe. GoPro, hvor BS har styr. Det, som vi simpelthen har tænkt os at lave. Mig og Gustav, vi er sygt gode til at snakke norsk. Kør op på McDonald's, og så vil vi sætte og snakke. Så vil vi just høre, hvad de også siger til os. Så vi har simpelthen tænkt os at prank de her, og sige, vi to gutter fra Norge. Og prøve at se, hvad de siger til det, om det går helt amok. IQ Miller har også lavet sådan noget her hjemme i Danmark. Det er også blevet lavet i USA og sådan noget, så nu tænkte jeg, nu vil jeg fandme også prøve. Nu vil jeg fandme prøve at prank de McDonald's medarbejdere, fordi de er altid så dårlige mod mig. Ja, vi må gøre det. Vi starter. Vi står der. Du hedder Knud. Ja, hvad er det fra? Frans og Knud. Frans og Knud. Frans og Knud. Vi hører Frans og Knud. Vi kører her, og vi har lyd der. Cool. Så skal der prankes. Jo, ikke også det. Vi skal ind og snakke nu. Vi skal just ind og snakke. Ej, jeg er bange for, om de siger noget, ikke? Så er det sgu nu. Er vi klar, gutter? Filmer du det om det? Ja. Så gør vi det nu. Okay, cool. Okay, ikke også det. De hedder Knud. Nej, jeg var Frans. Nej, du var Frans. Så skal vi hellere tage hit ud, der er alle mulige her. Nej. Kom nu, jeg skal bare køre. Fuck, jeg er nervøs, er du klar? Ja. Så er du klar. Om det er jättebra, hvis det skal være en style. Ja. Hallo. Hvad kan du have fra? Røg, det står gerne Knud og Frende. Hallo, det er Frans fra Sverige, jeg vil just... Vi har Frans med, da. Kan vi være om 22 minutter? Lige der, så er det. Ja. Om jag ska göra just det jag tänkt på en Big Mac. Då är det där är den super cheese. Ja, vi ska ha 2 minuter. 2 minuter. Och det ska vara vad säger ni? Jag ska ha en super cheese. Ja, du har du super cheese? Och där med en double whopper. Där är nummer 1 ska ha. Vi ska ha en fanne. En fanne. En happy meal. Ja. Og hvad skal den være? Ja, en super cheese. Har du et super cheese menu? Ja, super cheese med mit køjner for, så kan du købe pomfrit og drikke mig ved siden af. Jo, vi skal have en jættesyn og fin super cheese. En super cheese. Nå, den skal være jælde fin med en krydder på toppen. Knud? Knud, du siger det til mig. Kan jeg få til at snakke engelsk? Og vi har endda tommer. Vi kjenner inn da. Hvem er det som sagt en samstak, hvis jeg siger? En Big Ben Magen. Big Magen. En Big Magen. Ja. Mer ugurken. Du må gerne snakke engelsk. Okay. Kør. With the computer. Cucumbers. Eine Big Mac. Kan vi få en Big Mac? En Big Mac med syltet agurke. Ja, jeg overtager lige. Ja, hallo? Ja. Du snakker med Knud og Frans. Har det? Ja. Kan I sige det på engelsk? Nå, vi kan. Vi har en der. Vi lægger... Vi kører med for noget. En super cheese. En super cheese. Ja, en super cheese. Ja, super cheese. Ja. Med en frappe. Frappe. Med en frappe. Nå, frappe. Ja. Se. Med en... Du ved, der er jo fine, Mal. Hvad? I skal ikke køre svensk, tysk, engelsk. I må lige holde jer til én ting. Vi forstår ikke... Jeg vil... En Big Mac. En Big Mac. Okay, det ved jeg. I kører frem til næste vinter, tak. Kan man køre ud her? Jeg er ligeglad, vi gør det. Bare køre over kan stille. Kør. Jeg er fucking ligeglad. Fuck, jeg blev sur. Gud. Okay. Fuck, du har noget andet der. Hvad gør vi bedre ved næste? I kan ikke både køre tysk, svensk og norsk. Tysk. Den. Hør.
Hvad kan jeg sige? Jamen, altså, dreng, I er simpelthen for sindssyg. Det er helt vildt, det der. Det er der, ja. Knud og Frans. Det var simpelthen den her McDonald's drive-thru prank. Den mislykkedes, kan man jo sige. Vi nåede ikke at få noget mad, fordi de ikke forstod, hvad vi simpelthen sagde. Men hvis du simpelthen går ind og smider et like, så laver vi en ny, hvor vi prøver med et andet sprog, eller at prøve at snakke sønderjysk, eller bare prøve at snakke som en klam gussenmand. Ja, hej, vi skal bare have to bøffer. Det er ingen tidsbillander. Vi har alle mulige stemmer og alle mulige sjov, vi kan lave. Så giv den et like, så laver vi en til. Håber, I synes, det var grineren. Det er sidste gang, vi kommer på McDonald's i... Nej, det siger, vi siger ikke, hvor det er. Yes. Hvis I ser med derude, jer der, vi lavede pranken på, I må ikke savsøge os, og... Og det kan de heller ikke. Kan de det? Kan de det? Det håber jeg ikke. Det tror jeg ikke. Vi siger bare tak herfra. Fuck, det var sygt. Okay. Vi ses, hey. Husk at like!